lidt hjælp. Hopla! Ja, hvis jeg lige må. Hvis jeg lige må have lov til at komme forbi. Ja, tak. Ja, mange tak. Tak for det. Så. Så skal du bare lige stå der. Vores chauffører vil gøre rigtig meget for vores kunder, men mindre kan altså også gøre det. Du kan selv medvirke til, at rejsen bliver god. Ryk ned i bussen og giv pladserne oppe foran til ældre, gangbesværede og børn. Fynbus. God tur.